Hej. Hej. Vi vil snakke lidt om modernitet og sport. Ja, og vi vil starte med det traditionelle samfund. Øhm, og i det traditionelle samfund var der langsom udvikling, og fornyelserne de var meget få og små, og det var først ved industrialiseringen, at udviklingen virkelig blev sat i gang. Og der var meget fokus på de faste normer, og traditionernes betydning spillede en stor rolle. Og social arv bestemmer også ens identitet, og familien spiller en meget central rolle. Ja, man kan jo sige der med, at skomageren, hans søn, blev nok også skomager. Ja. Det var sådan med erhverven gik meget i arv. Ja, altså familien havde en stor betydning, og fællesskabet havde en stor betydning, og derfor kunne man også se meget op til sine forældre. Og, ja, og kollektiviteten og samhørigheden spillede også en meget stor rolle, og lokalsamfundet havde en meget central betydning, for her foregik allerstørstedelen af produktionen. Ja, aktiviteterne og så videre Ja, der. Og kendetegn med det semoderne samfund. Det semoderne samfund, det indtraf jo i løbet af 60-70'erne. Og meget kendetegnende for det semoderne samfund er den her dobbeltsocialisering, som hænger lidt sammen med udlejring af sociale normer. Men det består jo i, at socialiseringen foregår både i hjemmet og institutionerne. Og forandringen, den er meget hastig lige pludselig. Industrialiseringen og den her kapitalistiske udvikling har ligesom skabt gruppen for en meget hurtig udvikling, teknologisk, kulturel osv. osv. Og det semoderne samfund bare så præger høj grad af refleksivitet. Identiteten, den er refleksiv, den er flydende, og individet afspejler sig i alting, i hinanden og i andre kulturer osv. osv. Og et eksempel, man kunne inddrage, det her begreb doctor shopping, for at sætte en lille relation til sport. mm, Altså sportsøger, de går fra læge til læge, eller fra fysioterapeut til fysioterapeut, og leder efter den bedste behandling, og leder efter det sted, hvor de kan få bedst mulig behandling. Og de har ikke rigtig noget tilhørsforhold til en speciel læge i lige så høj grad, som måske havde i det traditionelle samfund. Og udlejring af sociale normer hænger sammen med dobbeltsocialisering, som jeg nævnte før. Men samfundsfunktioner, vigtige samfundsfunktioner, bliver varetaget af eksperter, altså for eksempel pædagoger i børnehaver eller læger på hospitaler. Eliteidrætten er særlig høj grad præget af udlejring. Altså vi har fysioterapeuter og idrætspsykologer osv., som varetager idrætsøveres behov. Det er simpelthen samfund også forbundet med en høj grad af risiko og tillid. Særligt bevidstheden om risiko er blevet meget større, blandt andet i kraft af globaliseringen og teknologiseringen. Særligt i forbindelse med sport er risikoen om skader og så videre, der er idrætsskader, forøget rigtig meget, fordi at man pludselig har mulighed for at se, hvad der foregår i verden, og altså kan afspejle sig her i. Og det er jo så også vigtigt, altså tilliden er jo også en stor del af det her, fordi at i og med, at der er så mange erhverv, som udlejes, eller der er så mange erhverv, eller hvad hedder samfundsfunktioner, som varetages af professionelle, så er det altså vigtigt, at man har tillid til deres professionalisme. Og der er også præg af en adskillelse af tid og rum. Medierne, de har ligesom udvisket adskillelsen, eftersom den teknologiske udvikling har medført, at man kan altid komme i kontakt med hinanden på tværs af jorden, og man behøver ikke være til stede i samme rum for at være i kontakt med hinanden. Og tabel 1, den viser andelen af den voksne befolkning over 16 år, som dyrker sport eller motion, og som er medlem af en idrætsforening fra år 1964 til 2004. Ja, på x-aksen, der viser den årstallene, og på y-aksen viser den procentmæssige andel. Ja, og ved aflæsning af skemaet fremgår det, at flere og flere de dyrker sport uden for idrætsforeninger. På trods af antallet af medlemmer af idrætsforeninger, så stiger det, og antallet af mennesker, der dyrker sport og idræt og motion individuelt, er også markant steget i forhold til dette. Ja, altså, selvom at de begge forhold stiger jo, men stigningen inden for personer, som dyrker sport og motion uden for foreningsidrætten, er altså steget markant højere end den her dyrker motion indenfor. Og lige sidst altså også antallet af mennesker, der dyrker motion uden for foreningsidrætten, stiger kraftigt fra 1964, hvilket hænger rigtig godt sammen med teorien om, at samfundet blev semoderne der omkring der omkring 60-70.
Og man kan jo sige, at den her udvikling, eller de her tendenser, vi ser i tabellen, stemmer pænt overens med den senmoderne udvikling, altså individualiseringen. Undskyld. Folk er mere tilbøjelige til at udføre aktiviteter uden for institutioner. Der er ingen faste rammer. Folk de kan ligesom bedre lide og selv kunne styre deres idrætsudøvelse. Og det vidner også om et opbrud med traditioner, eftersom at foreningsidrætten altid har været sådan meget traditionelt betonet. Og så vidner det altså også om den her institutionalisering, i og med at folk de træder væk fra foreningsidrætten. Ja, og så snakker vi også lidt om de fejlkilder, der kunne være ved tabellen, at spørgsmålene de har ændret sig over årene i form af, at folk er begyndt også at dyrke motion selv, så er der også kommet nogle andre måder, man spørger på. Fordi det ikke sport og idræt måske ikke helt bliver opfattet på samme måde, som det gør nu, som det gjorde dengang. Ja, definitionen ligesom ændrer sig. Ja. Altså vi kan se her i 1964, der spurgte man jo om dyrker de sport, hvor man i 2004 blev spurgt, hvor ofte dyrker du normal motions-sport. Ja. Og det kan man måske sige, altså umiddelbart dækker over en lidt bredere vifte. Ja. Fordi folk også har fået et andet syn på, hvad motion og sport der, end det var tidligere. Lige præcis. Tabel 2, den viser andelen af idrætsforeninger, som har forestået andre idrætslige aktiviteter ud over hovedidrætsgrenene i procent. Og det gør den i en periode fra 1985 til 2004. Og den måler både altså den samlede ændring, og så forskellige typer af sådan nogle lidt niche-idrætter. Og der kan man se, at mængden af idrætsforeninger, som har forestået andre idrætslige aktiviteter ud over hovedidrætsgrenene, er steget mellem 1945 og 2004 i en betydelig grad. 1985, undskyld. Ja, og særligt aerobic og lignende sådan noget motionscykling og andre, det er også især sportsgrene, der er steget nogle individuelle, men stadig man kan gøre på holdplan. Ja, og man kan jo sige, at det har givet helt klart udtryk for globaliseringen og det semoderne samfunds udvikling. Altså i og med, at vi i kraft af refleksiteten i høj grad afspejler os andre kulturer, så kan man jo selvfølgelig også se det på vores idrætsliv. Og der kan man sige, at den teknologiske udvikling har medført den her adskillelse mellem tid og rum, og tilladt, at vi i det danske samfund i højere grad kan følge med i, hvad der sker, for eksempel i USA. Ja, så vi kan tage deres idrætsgren til os, og de kan tage vores til deres håndbold for eksempel, de har også taget til sig. Ja, præcis. Og der kan man jo sige, at aerobic og motionscykling stammer jo egentlig i høj grad fra USA. Og det her det er jo sådan et konkret eksempel på, hvordan vi har taget nogle af deres idrætter ind, som resultat af globaliseringen og den semoderne udvikling. Og det vidner ligesom også om den her løsrivelse af faste rammer og traditioner, den her aftraditionalisering, som foregår, hvor vi som samfund spejler os i alle mulige andre kulturer og så videre. Ja, hvad hedder det? Nu diskuterer vi, og vi har været inde på forklaring af nogle af de her tendenser, vi ser i tabellerne, og vi vil lige diskutere lidt, hvorfor det ser så ledes ud her. Og vi arbejder med dagens lektie om 2 idealtyper af frivillighed, den klassiske frivillighed og den nye frivillighed. Og man kunne sådan set kort sige, at den nye frivillighedskultur underbygger mange af de tendenser, vi ser i tabel 2, eftersom de jo bærer kraftig præg af individualisme, refleksivitet og flere frivalg. Vi så jo blandt andet i tabel 1, hvordan cirka 25% flere personer dyrker idræt uden for forening end i foreningssammenhæng. Og grundlæggende så kan man så sige, at det her vidner i overensstemmelse med Habermas generelle karakterisering af den nye frivillige, og de her egenskaber som mindre kontinuitet og trofasthed i foreningen, og altså højere grad, eller man kan sige flere løse bånd, og det man ikke er så tæt knyttet. Ja. Og så de to
modeller. De kommer bare lige på falderebet. Hvad hedder det? AS-modellen, den minder på nogle punkter om den virkelighed, vi ser i dag. Der er blandt andet kommet en form for glamour i nogle fodboldklubber og andre sportsgrene, hvor der er ligesom realiteten og drømmene om de trofæer, der står nede i klubhuset. Det er ligesom det, som børnene og de der går der, som de ligesom stræber efter. Og talent, det kan ikke købes for penge, som modellen den ligesom lægger op til. Men det kan man måske endnu længere ud i fremtiden måske købe sig til specialtræning i golf eller fodbold. En eller anden form, som man kan ligesom få en fordel frem for de andre holdkammerater. Ja, vi ser jo, hvordan der er allerede sådan, altså kommercielle interesser, især inden for fodboldverdenen, begyndt at dominere nogle fuldstændig vanvittige lønninger og købspris og så videre. Ja. Og så har vi velfærdsmodellen, og den minder ikke særlig meget om det Danmark, vi ser i dag. Men der er i hvert fald noget samarbejde mellem det offentlige og institutionerne. For eksempel ser vi fodboldhold rundt i landet, hvor de tager flygtninge ind, og vi ser fodboldhold, hvor der kommer kriminelle, som skal ud af deres ligesom dårlige miljø, og så får de lov til at spille fodbold sammen. Og motion og sundhed spiller faktisk også en rolle i nogle klubber. Blandt andet svømning på højt plan, ved jeg. Der er der kostplaner og så videre, hvor de går ekstremt højt op i, hvordan deres sportsudøvere opfører sig derhjemme. Jamen, som det også ligesom fremgår af velfærdsmodellen, så er det jo også det her med, at ingen betaler. Og det har vi jo også, eller der foreningsidrætten i hvert fald også bevæget sig væk fra, fordi faldet i deltagere inden for foreningsidrætten har været så stor, og mange foreninger er nødt til at opkræve kontingent lige præcis, som vi så jo i nogle af de her tekster, som vi havde læst sidste gang. Ja. Så her til allersidst, så vil vi lige inddrage de 2 artikler, vi arbejdede med i sidste time. Når vi sådan stopper jeg og den her studerende. Forældre opfatter klubben som et fitnesscenter. Ja, og der diskuterede vi, at for at velfærdsmodellen ligesom skulle blive til noget, så skulle de frivillige, som teksterne også behandler, så skulle de stoppe med at være frivillige, hvis man kan sige det sådan. Altså fordi hvis ingen de skulle betale, så er staten nødt til at gå ind over og lægge nogle penge i, ellers så ville frivilligt arbejde jo være, så ville der jo skulle være frivilligt arbejde på alle pladser i klubberne, hvis ingen skulle betale for det der, ellers så ville kontingentet jo stige fuldstændig. Så. Ja, så kan man også sige, at de her 2 artikler, de stemmer i rigtig høj grad overens med den nye frivillighed, som Habermann han beskriver. Fordi teksten der behandler også en tendens, hvor fædre træner deres sønner udelukkende for deres egen skyld, uden hensyn til det her frivillige foreningsliv. Og det stemmer i høj grad overens med at valgen af altså organisation er ud fra en personlig interesse, og altså områder og typer aktiviteter, interesse og behovsstyret. Og hvad kan man sige, der er den der med forældre opfatter klubben som fitnesscenter, og tænker forældrene i højere grad også på deres eget barn og mindre på klubben. Og det er altså nogle egne interesser, som hvad kan man sige, dominerer foreningslivet, og ikke en interesse for fællesskabet, som man måske har set tidligere, hvor man så den her aktive indsats, og man virkelig vægtede organisationens behov højt, og hvor man havde et meget, meget specielt tilhørsforhold til ens institution. Og det tror jeg, det var det, vi havde. Det vi havde. Og så ønsker vi dig bare en god påskeferie. Ja. Og vi ses efter. Yes. Efter påsken.